Vi skal have fat i noget trefase vekselstrømsteori, drejefelt. Så jeg vil prøve at lave en opgave, hvor vi beskæftiger os med noget varme, altså noget ohmsk last. Og jeg vil tage udgangspunkt i noget trefase symmetrisk last, og jeg har sådan en lille opgave med en herr Gormsen, som har et lysestøberi, lidt sydvest for Terndrup over i Jylland, det er lidt ude på landet. Og han skal have installeret en kogegryde til sit, en smeltegryde til sit stearin. Og den smeltegryde, der står en mærkeplade på. På mærkepladen står der 3 gange 400 volts og streg 6 kilowatt i stjernekobling. Nu kan jeg lige tage og tegne den her stjernekobling, før vi regner på den. Jeg har mine 3 faser, og jeg har min ledspænding på 400 volts, 3 gange 400 volts, og i stjernekobling der yder den en effekt, optager den en effekt på 6 kW. Det der så kunne være interessant, det er jo at finde min netstrøm, og jeg kunne måske også godt have interesse i at finde min fasestrøm. Og jeg kunne måske også have interesse i at finde min fasespænding. Først vil jeg finde min netstrøm. Det er også den, jeg skal bruge, når jeg skal dimensionere min installation. Jeg skal jo finde et kvadrat, og jeg skal jo sådan set også have fundet nogle forsikringer her. Så derfor er netstrømmen jo altid interessant. Så jeg kan prøve at regne min netstrøm ud. Jeg har jo i hvert fald min effektformel. Jeg kan tage, jeg ved jo hvad er P. Nu kan jeg jo kalde den P stjerne. Lige med U gange I gange kvadratråd 3 gange cosinus phi. Og jeg skal lige huske at have nogle indekser på her, fordi det er nemlig netværdier. Se, nu har vi jo så fået opgivet effekten. Jeg skal nok lige have vredet lidt op på denne her formel her. Så jeg skriver netstrømmen er lige med, og så en brøkpind der, og så får jeg så min P stjerne, og så skal jeg dividere med resten af det der skralderværk, når jeg flytter det over på den anden side af lighedstegnet. Så kommer den til at se sådan ud. Så kan jeg jo klaske nogle tal ind i den formel. Jeg har mine 6 kW. Jeg skriver 6.000, for jeg vil have ud i ampere til sidst. Og min netspænding, den var 400 volts. Og kvadratråd 3, så kan vi skrive det 1,73. Og min effektfaktor, cosinus phi, den er jo altså 1 i det her tilfælde, fordi her er der altså tale om varme. Så det er ohmsk last. Og det bliver så 8,70 ampere. Sådan. Hvad kan vi så mere finde? Så vil jeg også godt finde min fasestrøm og min fasespænding. Nu skal jeg lige have fat i vores grundregler for vores trefase teori. For en stjerneforbindelse gælder, at min netspænding er lige med kvadratråd 3 gange fasespændingen, eller en fasespænding er lige med netspændingen divideret med kvadratråd 3. Der er 400 volt over her, og så sker der altså en deling her, jævnfør reglerne for en serieforbindelse. Nu er det så ikke bare lige det halve her, fordi her har vi at gøre med drejefelt, trefase drejefelt. Så der er det altså kvadratråd 3, der gælder i stedet for. Tilsvarende har jeg en regel for min strøm. Og i det her tilfælde, der løber min strøm her og ned igennem mit ene varmelegeme, og så sker der først noget hernede. Så den strøm, der går der, det må være den samme som den, der går igennem varmelegemet. Så det er sådan set reglerne for at regne på sådan en stjerneforbindelse. Så jeg kan videre bruge min formel her. Vi kan godt
godt sige, at det er resultater. Og det er der jo så ikke noget mærkeligt og nyt i, kan vi sige. Så vi har sådan set fået kortlagt vores stjerneforbindelse. Nu er det sådan, at Gormsen han er lidt træt af, at det tager en hules tid at varme det der stearin op, så han får så videre af sine elektrikere, at han kan jo godt koble om på den, så den kunne optage en større effekt. Det skal man selvfølgelig sikre sig, at selve apparatet kan tåle, men hvis vi nu tager udgangspunkt i, at den også kan kobles i trekant, så kunne vi jo prøve at regne på, hvad vi så får ud af det af effekt. Jeg tegner en trekantforbindelse her. Jeg har stadigvæk min netspænding her. Jeg har en eller anden netstrøm her, som nok bliver anderledes. Det kigger vi lige på. Jeg har også en fasespænding her over. Og jeg har også en fasestrøm her. Det jeg vil godt finde ud af, det er, hvor stor bliver netstrømmen, hvor stor bliver fasespændingen her, og hvor stor bliver fasestrømmen her, til forskel fra herover. Jeg kan jo i hvert fald, jeg vil gøre det, jeg finder ud af, hvor store de der modstande er, til at starte med i hvert fald. Min modstand her vil jeg tage udgangspunkt i, og så vil jeg så konvertere den til trekantsforbindelsen efterfølgende. Så jeg ved, ifølge Ohms lov, så kan jeg i hvert fald gøre sådan der. Nu betragter jeg simpelthen denne her isoleret, eller den, for den sags skyld. Så fasespændingen divideret med fasestrømmen, det må være udtryk for størrelsen af den modstand her. Og min fasespænding, det var de 230. Og min fasestrøm, den var den samme som min netstrøm, nemlig de 8,70. Det er lidt usportsligt, at jeg bruger lommeregner. Jeg plejer at regne i hovedet og sådan noget, men det er pædagogiske årsager om lidt, så det skal helst passe sådan nogenlunde. 26,4 ohm får jeg ud af det. Så kunne jeg begynde at regne lidt herover og finde ud af de der strømme der. Jeg kan i hvert fald i første omgang prøve at se, om jeg ikke kan finde min fasestrøm. Jeg har nogle grundregler for min trekantsforbindelse, ligesom jeg også har grundregler for min stjerneforbindelse. Så den vil jeg lige starte med at ridse op. U-net er lige med. Vi skal se her, at vi har 400 volts ind direkte hen over hver af de her modstande. Så det vil sige, at min netspænding må være den samme som min fasespænding. Hvis vi betragter strømmene, så kan vi se, at min netstrøm her, der sker en strømdeling i det knudepunkt her. Så den strøm her må være en eller anden sum af de her strømme her. Det er så ikke direkte en sum. Vi skal have fat i den her kvadratrod 3 igen, fordi det er et trefaset drejefelt, vi har med at gøre. Så det er sådan set lige det modsatte af, hvad der var tilfældet for min stjerneforbindelse. Denne her kan jeg jo også lige vride en gang og skrive, at min fasestrøm er lige med min netstrøm divideret med kvadratrod 3. Så hvis jeg nu bruger denne her regel på det her heroppe, så kan jeg jo først, efter jeg har fundet min modstand, så kan jeg finde min fasestrøm her. Og når jeg så har fundet min fasestrøm, så kan jeg så finde min netstrøm bagefter. Så det vil jeg gøre nu. Den formel her, det er jo sådan set den, vi havde fat i herhen også, da vi skulle finde vores modstanden herhen. Så, den bruger jeg igen. Dengang der er det bare en strøm, jeg vil finde, før var det den enkelte modstand. Så min fasespænding her,
Jeg kan egentlig også skrive, den er lige med min netspænding, det vi ved med er. Og det var de 26,40. Og der må jeg nok lige have fat i noget regning her. 15,2 ampere får jeg det til. Nu kan jeg finde min netstrøm. Det var den her. Og der kommer jeg nok lige til at regne igen. Det får jeg til 26,3 ampere. Og det kan vi da også godt kalde et resultat. IN, trekant kan vi kalde den der. Hvad kan vi så mere finde? Så kan vi jo prøve at finde ud af, hvor meget har vi forøget effekten. Fordi vi må have forøget effekten, for vi har forøget strømmen. Det ser ud som om, vi har forsøget den. Vi har nok forsøget den forøget med en trefaktor eller noget af den stil. Nu kan vi lige prøve at se, hvad effekten giver. P trekant er lige med UN gange IN, trekant gange kvadrat ud 3 gange cosinus phi. Den er sådan lidt lige meget den her effektfaktor i denne forbindelse, når det er ohmsk last. Men jeg kan godt lide at have alle parametrene med. Så skal man kun huske en formel nemlig. Og det her, det får jeg så til, nu er det 400 gange de 26,30 gange, og så de 1,73 over kvadrat ud 3. Og cosinus phi, den var 1. Og der bliver jeg lige nødt til at have fat i den her træsko igen her. 18,1 kilowatts. Og før havde vi 6 kilowatts. Vi må kunne konkludere noget ud af det, fordi efter hvad jeg kan se, så er det her 3 gange så meget som den der. Og det er nemlig konklusionen. At min P trekant er 3 gange så stor som min P stjerne. Altså det er jo så min konklusion her, ikke? Eller P stjerne er lige med P trekant tredjedel. Ja. Det var vores effektkonklusion. Vi kan faktisk også konkludere noget ud fra vores strømme. Vi fik jo vores 26,3 ampere i vores trekantforbindelse, og vi har 8,7 ampere i vores stjerneforbindelse. Så vi kan konkludere en gang mere her på denne her strøm. Nemlig, at min trekantstrøm er lig med 3 gange min stjernestrøm, eller udtrykt på en anden måde, min stjernestrøm er min trekantstrøm tredjedel. Det er jo også det, vi oplever med vores stjerne-trekantstart af en motor. Der reducerer vi også startstrømmen til en tredjedel, hvis vi starter den i stjerne, og så derefter kører den over i trekant. Så 2 konklusioner på det. Ja, i mellemtiden så sker der jo så det, når elektrikeren skal ud og montere denne her smeltegryde. Han finder ud af, at Gormsens installation den består faktisk kun af 2 faser og 0. Så han må jo så fortælle Gormsen, at de her 18 kW, dem kan han nok ikke rigtig leve op til. Så, men det må Gormsen jo så leve med. Han bor lidt ude på landet, så det kan godt være, at det er lidt tyndt derude med fremføring af faser derude. Så han er nødt til at forsyne ham tofaset. Så det vil så sige, over på vores diagram her, der må vi jo altså slette den ene af dem. Hvor stor en effekt kan Gormsen så regne med, at han så kan få ud af sit apparat der?
Det kan vi lige prøve at regne lidt på. Vi kan jo i hvert fald prøve at finde ud af, hvilke strømme der løber i systemet. Vi kan lige til at starte med prøve at lave en slags ekvivalensdiagram, fordi nu ender det jo med at blive en blandet forbindelse, så at sige, eller ender med, ja. Det er i hvert fald en blandet forbindelse, og jeg kan allerede se, at jeg har en af modstandene bliver forspændt 400 volts, og de andre, de skal deles om de 400 volts. Jeg kalder dem 1, 2, 3. U1 lige med 400 volts. Fordi de kører i serie på 400 volts mellem de to faser, så de deles simpelthen om en gang netspænding. Så jeg kunne prøve at finde den samlede modstand for at finde den samlede netstrøm som tofaset. Jeg er nok også nødt til at... Nej, jeg lader bare de der tal stå et øjeblik endnu i hvert fald. Mit ekvivalensskema, erstatningsskema, kommer så til at se... Det var 1'eren. Og 2'eren og 3'eren får jeg så der som siddende i serie. Her har jeg 26,4 ohm. Og det har jeg ligeledes også her. Jeg kunne lave et nyt ekvivalent, og så regne den der ud. Det er jo en serieforbindelse, så dem skal jeg jo bare lægge sammen. 26 og 26 er 52, og 4 det er 8. Så det er sådan to parallelt forbundne modstande. Jo, det var 26,4. Og så kan jeg også finde den samlede modstand ud hernede. Jeg kan kalde den R2-faset. Skulle være et R. Og så skal jeg til at regne. Jeg skal jo reciprokke min modstand, når de er parallelt. Så jeg kan lige stille regnstykket op her. 26,4 i minus første plus 52,8 i minus første. Som det står der er det faktisk som om, der står 1 divideret med R2-faset her. Så for at ophæve den, så kan jeg reciprokke på begge sider af lidetegnet. Og det medfører så, at jeg får en minus første der også. Og jeg har snydt lidt og regnet ud på forhånd. Jeg kan også returnere mig frem til det, at den skal i hvert fald være mindre end de 26 ohm. Og hvis denne her er dobbelt så stor som den, så vil den resulterende modstand blive 2/3 af den der. Og det bliver så 17,6 ohm. Det var ikke noget, jeg regnede ud i hovedet. Det har jeg regnet ud på forhånd. Ja, så kan vi jo begynde at finde vores strøm. Der er en strøm rendende der. Vi kan kalde den I2-fase. Og der kan jeg jo bruge Ohms lov, fordi så skriver jeg bare, at I2-fase er lige med U-net divideret med R2-fase. Divideret med 17,6, og det får jeg til 22,7 ampere. Så jeg må lige over på min tegning herover. I N,2-faset har jeg nu lavet denne her om til af 22,7 ampere. Og denne her, den kan jeg nok heller ikke regne med mere. Så kan jeg finde min effekt. To-faset, det skulle være en lille streg der. Og jeg skulle egentlig også gange med cosinus phi. Men den er jo 1, fordi vi har talt om Ohms last, så det undlader jeg at gøre i det her tilfælde. Det får jeg til 90-80. Eller 9,08 kW.
Men den oprindelige effekt, jeg havde regnet med, at Gormsen kunne blive forsynet med, det var så de 18 kW. Men han må altså nøjes med de 9 kW, hvis han kun har 2 faser. Vi kan jo prøve at sammenligne. Og vi kan jo se, at vi får det halve effekt ud af det ved at fjerne den ene af faserne. Konklusion. P2-faset er lige med P3-faset halve. Så kan man regne sådan en opgave ud, så kan man egentlig bare nøjes med at dividere med 2. Men nu kan det godt være, at opgavestillerne forlanger, at man skal beregne sig rigtig frem til det, bevise det. Og så skal man altså over det her med de der modstande, for at kunne bevise det. Ja, ham der elektrikeren, han tænker sådan lidt kreativt. Han finder ud af, at han kunne egentlig godt hjælpe Gormsen med en lille smule ekstra effekt. Han kunne nemlig gøre det, at han satte en eller anden lunte på den der, hvor L2 nu ikke er der mere. Og hvad har han tilbage i installationen? 2 faser plus 0. Ja, 0. Akkurat. Så vi sætter sgu 0 på der. Jeg kan se, at nu har jeg ikke 200 volt over dem der mere. Jeg har jo en fase i den ene ende, henholdsvis der og der, og en 0 her. Så nu må jeg jo altså have 230 volt i stedet for. Sådan. Her havde jeg jo 200 volt, 200 volt og 400 volt. Så før der delte de her to modstande, de deltes om en netspænding, nemlig 400 volt, så de fik 200 volt hver. Nu kan jeg også op og give dem 230 volt. Så alt andet lige må strømmen jo blive større, når spændingen er større, når modstanden er den samme. Og når strømmen og spændingen er større, så må effekten jo også blive større. Så jeg kunne prøve at regne på, hvor stor effekt jeg så egentlig får ud af det, når jeg sætter nullen på. Det gør jeg lige herovre. 2-fase plus 0. Jeg vil gøre ligesom jeg gjorde før. Jeg vil lave et ækvivalensskema. Jeg tegner de her to. Det bliver lidt lille. Det var de to, som nu har fået en 0 her. L1, L3 og 0. Og så har jeg selvfølgelig stadigvæk min modstand nummer 1 her. Den kaldte vi 1 og 2 og 3. Så har vi opretholdt samme reference. Jeg har 230 volt, og mine R er jo stadigvæk 26,4 ohm. Så jeg kunne prøve at regne nogle strømme ud på det her. Jeg kunne prøve at regne med 1'eren først. I 1,2 fase plus 0. Og der kan jeg så bruge Ohms lov. Jeg kan også kalde den R1. Det er sådan set lige meget, de er jo lige store. Det får jeg til 15,2 ampere. Det var jo sådan set det, vi fik som fasestrøm før. Det går lige over. Så det siger jo sig selv, at den strøm jo selvfølgelig bliver den samme som før, fordi jeg har jo forspændt modstanden til 400 volt, ligesom jeg også gjorde før, så det bliver der ikke nogen ændring i. Så er det lige dem her. Den strøm der, det må være den samme som den her, for spændingen over modstanden er jo den samme, og så må strømmen jo altså også blive den samme. Så jeg kan skrive I2 lige med I3, lige med U2 kan vi jo kalde den, divideret med R. Den havde jeg også regnet ud på forhånd. Jeg kunne egentlig også godt sige, at den var lige med de 15,2 divideret med kvadratrod 3. Fordi det eneste forskel, der er på de her regnestykker, det er, at i det ene øjeblik, der bruger jeg 400 som spænding, og det andet øjeblik bruger jeg 230. Så jeg kan jo sådan set sige, at den her, den er lige med
15,2 divideret med kvadrat ud 3. Sådan kunne jeg også have regnet det ud. Ja, så jeg har de her strømme nu her. Så kan jeg begynde at lave nogle effektbetragtninger. Jeg kan jo gøre det, at jeg regner effekten ud for hver af de her modstande, og så lægger dem sammen til sidst. Det kunne jeg også have gjort derovre. Det kunne jeg også have gjort helt til at starte med i den begyndelsen af opgaven, hvor vi skulle regne de der værdier ud, både med trekant og med stjerne. Så, men det vil jeg gøre her. Så jeg vil sige, at P1 er lige med min strøm gange min spænding. U1 gange I1. Det får jeg til 6080. 6,08 kW. Vores konklusion før, da vi regnede ud, da vi havde i stjerneforbindelse og trekantsforbindelse, der fik vi reduceret effekten til en tredjedel. Her der kan man nok ikke rigtig lige komme med nogen konklusion på det. P2 lige med P3. 230 gange, og min I2 der 8,72. 2,01 kW. Og jeg lægger til sidst mine tre effekter sammen. P1 plus P2 plus P3. Og det var de 6080 plus 2,01 plus 2,01. Og det er 4,02. 10,1 kW bliver det. Så vi kan jo sammenligne vores tofase og vores tofase plus 0. Og se, at vi får sådan godt og vel 10% ekstra effekt ud af det. Ja. Så Gormsen, han har lige 1 kilowatt mere at gøre godt med der, cirka. Godt og vel. Når man sætter nullen på os. Ja. Det var det.